Der er bundopgør i AFC North, når Bengals og Browns tørner sammen i denne weekend. Jesper Elling, hvorfor tror du, at det her opgør bliver så spændende? Det tror jeg, det kan høre at blive, fordi begge hold er slet ikke der, hvor de her regner, de skulle være. Bengals havde helt klart slutspils tanker om sig selv. Nu ligger de rodet på 4-6. Det er slet ikke den sæson, de havde forestillet sig, de skulle have. Selvom Cleveland Browns var 1-15 sidste år, og der var ingen, der regnede med, at de skulle komme i slutspillet, så var der bestemt heller ikke nogen i Browns organisation, der havde regnet med, at de skulle ligge dernede på 0-10. Så jeg vil sige, at det her det er to hold, som er nødt til at gå ud og vise, at de kan noget, fordi de spiller for deres jobsikkerhed til næste år. De spiller for at stadigvæk at kunne kalde sig NFL-spillere, og derfor så må der være noget pres på dem, for at de skal vise deres træner, for at de skal vise deres ejer. Jamen prøv at høre her, jeg vil være med på holdet næste år, jeg vil have en kontrakt, sådan at det ikke er det her, jeg vil ikke sige slendrian, fordi der er ikke slendrian i NFL, men du ved, det er bare, hvor det til tider bare ikke har været godt nok. Og derfor så tror jeg, at der vil være noget saft og kraft, både i Bengals, som er 4-6, og også med Browns, som ligger og roder dernede på 0-10. Ja, altså Cleveland har stadig sin første sejr til gode, siger du. Tror du så, den kommer her på søndag? Jamen, jeg vil faktisk anbefale en Cleveland Browns sejr på søndag. Nu skal jeg fortælle dig, hvorfor. De to Browns ejere, Dee og Jimmy Haslam, var inde i omklædningsrummet for nyligt, og forsikre deres spillere om, at de står bag dem. De er helt med på, at det her det er en genopbygningsproces, det tager lang tid. Og det var også ligesom sådan et klap på skulderen til at sige til spillerne, vi ved godt, at det er svært at være det her, hvor det er nederlag på nederlag på nederlag, men vi står bag ved jer. Det er en genopbygningsproces, vi er i gang i. Når det så er sagt, så vil jeg sige, at når man er head coach for Cleveland Browns i sin anden sæson, og man har spillet nu, det bliver 26 kampe, fordi Hugh Jackson var 1-15 sidste år, er 0-10 nu, så skal der snart til at ske noget. Han er nødt til at få nogle sejre på kontoen, så han kan få tanket noget selvtillid op og noget tro på, at han er den rette mand til at føre dem videre. Hvis der er et hold, hvor man kan sige, jamen her har Hugh Jackson gode kort på hånden til at vinde, så er det Cincinnati Bengals, fordi han er tidligere offensiv koordinator i netop Bengals. Så han må om nogen kende til svaghederne, til hullerne. Hvad er det, som han kan udnytte her, hvor han har noget kendskab til holdet? Og derfor vil jeg sige, selvom det er et long shot, selvom det er vildt at anbefale, jamen hvis man endelig skulle spille på en Cleveland Browns sejr, så er det den her weekend. Ja, altså tiltro til underdoggen Cleveland til at få sin første sejr i denne sæson. Husk, der er masser af spil til hver eneste uge fra Jesper Elming her på Unibet.dk.